Hvis du har set videoerne om forløbet gør din hobby til din levevej, eller hvis du har læst om forløbet gør din hobby til din levevej, så kan du måske godt have sådan, ej, det kunne jeg virkelig godt tænke mig, men jeg er jo meget glad for mit job. Og dertil vil jeg bare sige, det behøver ikke at være enten eller. Du behøver ikke at tilmelde dig, gør din hobby til din levevej, fordi at du vil kvitte dit job, og så gør din hobby til din eneste levevej. Du kan sagtens sammensætte din undervisning med en fast ansættelse i en virksomhed. Det gør jeg for eksempel selv. Jeg har en deltidsansættelse i en aftenskole, hvor jeg er koordinator og står for en stor del af markedsføringen. Men en deltidsansættelse, der gør, at jeg samtidig kan drive pilatesuddannelsen og undervise i pilates, fordi det brænder jeg også for. Så jeg har sammensat mit arbejdsliv på to punkter. Pilatesuddannelsen og min pilatesundervisning kan jeg selv nørde med, som jeg har lyst til. Og samtidig så har jeg den her fastansættelse, hvor jeg har nogle gode kollegaer, nogle gode sparringspartnere og nogen at dele min hverdag med. Så der er ingen enten eller. Samtidig har jeg den fordel i min ansættelse, at jeg har 10 ugers ferie om året, og derfor har jeg også masser af tid til at drive min virksomhed. Men der er ikke noget med, at man skal sige enten eller. Man kan sige både og. Men man kan også sige enten eller. Så gør din hobby til din levevej, er for dig, der har lyst til at sammensætte den, du er med det, du kan, og det, du brænder for at skabe noget, du kan leve ordentligt af. Det gør jo ikke noget, at du skaber en fantastisk indsigt ved siden af din faste ansættelse. Og du kan også skabe en fantastisk indtægt, hvis du vælger at gå 100% selvstændig. Så hvis du har lyst til at være med på forløbet, så book en gratis afklarende samtale. Det er jo sådan på forløbet, at hver enkelt deltager skal godkendes personligt af mig inden start, og det er simpelthen for at sikre de bedste rammer, både for gruppen og for den enkelte deltager. Under samtalen, der kigger vi på blandt andet på de personlige forudsætninger for maksimal udvikling. Men vi kigger også på, om jeg er den rette til at hjælpe dig videre. Og hvis vi begge to synes, at vi er et match, så snakker vi selvfølgelig også om, hvordan samarbejdet kan foregå og på hvilke betingelser. Så hvis det måske er noget for dig, så book en gratis afklarende samtale med det samme. Ganske uforpligtende, kun med det ene formål at finde ud af, om vi to er et match, og om du er klar til at rykke videre, og om det skal være på forløbet, gør din hobby til din levevej. Vi tales ved. Ha' det godt. Hej.